Goddag, mit navn er Arnold. Jeg har min besøg af en ven. Arnold. Jesper. Jeg hedder Jesper. Det er Jesper. Jesper Arnold. Jesper. Må jeg lige sige noget? I dag, nu kan jeg være en anden person. Klokken 12. Okay, det går lige så det der. Prøv at lave den her næste sidestilling. Hallo, I er helt færdige, mand. Det er ikke kun. Skulle I ikke hen og æde? Jo, jeg med. Må jeg så prøve? Det ser jeg også. Så der bare sæt dig med den. Nå, en halv time siden så. Klokken halv? Hvad hedder du? Det var så... Jeg har et dårligt øje. Jeg hedder Jesper. nej. Og jeg er homoseksuel. Mæh! Get out of the way. Vil du se min ven? Vil du se min ven? Vil du se min ven? Ej, nu. Prøv lige at tjekke det herovre. Han ligner bare sådan en sindssyg. Nogle gange, ikke også? Nogle gange, så bliver Arnold sur, ikke? Det er min ven. Jeg hedder Jesper. Pigerne synes, jeg er fræk. Ja. Arnold. Han hedder så Arnold, og ham der. Han hedder Arnold. Jeg begynder at sige Arnold. Arnold! Har jeg bøsse? Jeg begynder bare at græde. Jeg er homoseksuel. Og det er som mine gay friends derovre. De er meget frække. Sådan her. Nu ligner han. Niklas Thun. Men okay. Og det er som en det er som en flaske, ikke? Der stor den er. Vil du have den igen? Vil du have den igen? Kan du se min ven Jesper? Det var ikke så. Han har ikke nogen næse. Jeg hedder Fedebær. Og jeg er Jespers bedste ven. Sammen, ikke også? Så beskytter vi hinanden. Hele tiden. Hvor gør du valder? Jeg har et stort hoved, men en meget lille tunge. Eller den er ikke så lang. Jeg hedder Swip. Twisty face. Twist. I love twisties. Det kan du se med min hoved. Det er sådan lidt twistet. Twisted. Hej. Jeg hedder Simon. Jeg var grim. Ja. Det er så Fedebærs storebror, ikke? Jeg beskytter Fedebær. Jeg hedder Fedebær 2. Og jeg har bare en meget, meget tyk tunge. Og jeg kan godt lide at kysse. Og det er Fedebærs bedste ven. Arnold! Hvor er Jesper henne? Det er Jesper. Det er jo Jesper. Karoline Thorsted. Ja. Hey, jeg er sexy. Jeg har på en hoved. Ja. Jeg synes, jeg er ret sexy en gang imellem, ikke? Specielt med min dejlige hanekam. Men det er faktisk ikke hanekam, det er fordi mit hoved er sådan lidt swippet skævt, ikke? Kan I se det? Ja.
Hvad med Arne? Arne. Det skal godt være den sygeste. Arne. Altså. Bare så næste et år her. Jeg er en frækkert. Det er de bedste, du møder ham, det er på vej. Og en fed bager. I love Philadelphia. I'm morning. And something ikke også. My brother, Jesper's big friend, he love Philadelphia. You wanna see him? I love Philadelphia. I'm horny. I'm morning. Min næb klør lidt. Jeg må se min fuckfinger. Og han, hvad fuck vil du? Hvad spiller du på? Er der nogen, der vil smage mine fuckfinger? Vil I have det finger? Bare tage et billede af ens pik, mand. Wow! Nu fylder han så hele skærmen. Vil du være med at drille mig? Op i næsen, op i næsen. Det er Kig op, kig op, kig op. Nej, den der, vi har været på. Nej, ikke der. Den der. Sådan der, for at kigge op. Det var ikke sjovt, det er ikke Cookie. I'm skinny. I'm ordentlig. You wanna see my packs? Nå, bare med nu. I think it is. Hvad skal du Axel? Vi giver ikke Axel med til fest, der drikker mig i sporten. Hey. Ej, skal vi? Heller mig selv i går, må vi så gerne blive her. Godt, for vi skal lige noget. Noget? Vi skal ned og æde pizza. Vi bliver ved at vinde. No. Joe. Alice. Ja. Ja. Gør han? Sig åh. Vi lige bare stille på mig. Har du ikke svaret? De siger landmand. Filmer vi egentlig stadig? Ja. Filmer vi? Fryg sammen med mig. I'm Chinese. I'm a hot Chinese woman. Look at my eye. Look into me. Look at fish. Tak for det, man kan ikke gøre forskel. Så gider jeg ikke. Nå, men cash, mor. Jeg gider ikke gå ind med dig så. Jeg skal gøre det der. Stop, Bøsse. Nej, jo, lad mig gøre. Det skal være på min måde. Stik til alt for mig. Ja, fuck gør ikke også det der. Prøv at jeg gør sgu det samme. Ja, det gør jeg ikke, fordi det holder på smagen. Det gør bare ikke smag. Ja, det gør. Ja, det gør. Come on in. Hvorfor tror du, det er der? Det er du ikke bare for sjov. Skal vi tige stille? Det er kylde. Tige stille. Nå, jeg troede, jeg sige kylde. Hej. Ej, vil du se noget sjovt på webcam? Prøv kom. Han skal lige prøve at på. Prøv kom. Prøv at sætte det op på stolen. Så skal du fjerne.